Og jeg tror, jeg skal have noget amerikansk olie. Bare sådan en ordentlig 20 liters. Bare drikke en flaske amerikansk olie, og så gå lige lidt rundt og ryste lidt rundt en gang imellem. Så går nogle timer, nogle minutter, så har du tømt din tarm, og så ligger der nord op til kanten. Helt op til kanten. Så når man skyller ud, så oversvømmer det hele gulvet med tyndeskib. Come on! Come on! Come on, så bare lige lidt, ikke? Come on! Hey, det er den håndvask, jeg brækker, ikke? Det var der kom gulerødder og sådan noget ud af dild. Kan I huske det, drenge? Dengang Sune han brækkede i en håndvask. Det var tider. Kan I huske det? Jeg kunne godt lide det. Hvad med det der? Og Lotus hjælper på kløe. Men I krasser som sandpapir. Au for helvede! Nej, det er for Brian, det der. Nej. Lasse har de hente over. Han kilder sig selv med sin tissemand.